Godt. Vi skal kigge lidt på cellens transportformer, så hvordan ting de kommer ind og ud af cellerne. Først skal vi kigge på, hvordan cellemembranen den er opbygget. En celle den er jo tegnet bare som sådan en rund cirkel i vores naturfagsbog, men reelt set så er den jo bygget op af sådan en membran, der består af en fosfatgruppe, nogle fosfolipider, vi har her, hvor vi har en fosfatgruppe og glycerol i den ene ende, og så har vi fedtsyren i den anden ende. Den kan vi så se, de vender fedtsyrene mod hinanden, fordi det her er deres fedtopløselige side, og gør, at de ligesom kan holde den ekstracellulære væske væk fra den intracellulære væske, så man ligesom kan skille de to ting ad. Så en cellemembran den består så af en hel masse forskellige ting. Der sidder nogle fosfolipider blandt andet. Der sidder nogle ionkanaler, det her, hvor kalium og natrium for eksempel bare diffunderer ind og ud. Vi har nogle receptorer. Det kan være beta- eller alfa-receptorer, alt efter hvad er det for nogle celler, vi kigger på. Men det kan også være vores insulinreceptorer, når vi nu kigger på glukosens transport ind i cellen. Vi har nogle forskellige transportproteiner, for eksempel den vi har her. Det kunne være glukosen, som skal faciliteres ind her, eller det kunne være aminosyrene eller lipiderne, som skal faciliteres ind. Vi har også andre typer af pumper, som kræver noget energi. Det kunne være vores natrium-kalium-pumpe, der pumper natrium ud af cellen og kalium tilbage ind i cellerne. Vi har nogle vævstype antigener, som fortæller, jamen det her det er den celletype, der hører til mig for eksempel. Det er også den, der fortæller os, når vi har med de røde blodlemmer at gøre, jamen hvad er det så reelt set for en blodtype, vi har. Når vi kigger på de forskellige transportformer, jamen så har vi nogle passive transportformer, og vi har nogle aktive. De første to af de passive transportformer, vi kigger på, det er de to, vi har her. Vi har diffusion, og vi har osmose. Diffusion, det er en transport af stoffer fra et sted med en høj koncentration til et sted med en lav koncentration. Det kunne for eksempel være i vores kapillærer. Når vores kapillærer kommer ud til vores celler, jamen så er de fyldt med ilt. Det betyder, at der er et højt partikeltryk af ilt inde i kapillæren, men ude i cellerne omkring dem er der et lavt partikeltryk. Og det betyder jo så, at ilten diffunderer ud. Det er modsat i vores lunger, hvor inde i alveolen er der et højt tryk af ilt, når vi lige har trukket vejret ind, og det gør så, at ilten den diffunderer ind i kapillæren her. Det kan simpelthen bare diffundere fra et sted med en høj koncentration til et sted med en lav stofkoncentration. Har vi så en semipermeabel membran, som gør, at de her stoffer ikke kan komme igennem, så gør kroppen noget andet. Den bruger en transportform, vi kalder osmose. Og det gør den, fordi kroppen vil egentlig gerne have, at der er balance i stofferne i kroppen. Om det er salt, eller det er glukose, eller hvad det nu måtte være, så vil den gerne have balance i det. Og når glukosen nu er for stor til at gå igennem den her semipermeable membran, jamen så er kroppen nødt til at gøre noget andet for ligesom at kan bibeholde den her ligevægt her. Det den så gør, det er, at I kan se her, der er stor afstand imellem de her partikler her, og her er tæt afstand. Det vil sige, at den her koncentration her er meget høj, og her er den meget lav. Så det vil sige, at det kroppen gør, det er, at den begynder at flytte på væsken. Det er det osmosen gør, den flytter væsken. Så noget af væsken flytter sig her fra den her side og over til den. Så nu kan I se, nu er afstanden imellem prikkerne lige store på begge sider, og derfor så opstår der ligevægt i det. Det er osmosen. Så har vi den formidlede transport, og den formidlede transport, den kræver ikke energi, det vil sige, at den er også passiv. Dog kræver den formidlede transport, når vi snakker om glukose, at insulin skal være til stede, fordi insulin kommer og sætter sig på den her receptor her, og gør, at glukosen kan diffundere ind i cellen. Der kommer simpelthen de her transportproteiner op. Det er jo lige nøjagtigt det, vores diabetikere de mangler. De mangler simpelthen insulin, som skal komme og aktivere de her ionkanaler og gøre, at glukosen kan komme ind. Så for vores diabetikere, jamen der har de et højt blodsukker, og det er fordi blodsukker det ligger her uden for cellerne, hvor vi gerne vil have det ind i cellerne. Så har vi nogle aktive transportformer. Det, der definerer en aktiv transportform, det er, at den kræver energi. Og når vi snakker energi inde i cellen, jamen så kalder vi det for ATP, også kaldet adenosin-trifosfat, altså et adenosinprotein, hvor der sidder 3 fosfatgrupper på. Der findes et par transportformer, der kræver energi. Der kender vores kalium-natrium-pumpe, som vi snakkede om tidligere, og den pumper
noget natrium ud, 3 natrium ud og 2 kalium ind, og det koster så et ATP-molekyl, eller et P fra det her ATP-molekyl. I kan se, at ATP'et kommer hertil, og så bliver der fraspaltet en fosfatgruppe, som nu hedder ADP, og så kan det så lave den her pumpebevægelse her. En anden form for transportform, der kræver ATP, det er vores endo- og exocytose. Endocytosen, det er her, hvor vi skal have nogle partikler, der er større, end de kan bruge de traditionelle transportformer til at komme ind. De skal ind i cellen, så de lægger sig her og laver ligesom sådan en vesikel, og den her vesikel bliver snøret ind, og så kan det komme ind i cellen. Det er det, vi kalder endocytose. Når vi så skal have exocytosen, så er det noget, vi skal have ud af kroppen, altså exit. Så laver kroppen eller cellen igen så en vesikel, og den her vesikel vandrer ud mod cellemembranen her, og kan så smelte sammen med den og frigive det ud til ekstracellulær væsken. Det er blandt andet det, vi ser, når vi har med nervecellen at gøre, at vi har de her vesikler her, fyldt med nogle af vores neurotransmitter, det kunne være serotonin, eller dopamin, eller acetylkolin. Og de smelter simpelthen sammen her, og frigives ud i den her ekstracellulære væske, og når vi snakker om eller nervecellen, jamen, så er det ud i synapsespalten. Det her ATP, det skal jo dannes af noget, og primært så bliver det dannet af glukose. Vi kan også forbrænde proteinerne, altså aminosyrerne og lipiderne. Men primært så bliver det dannet af glukosen, og glukosen den skal jo faciliteres ind i cellen, så der kommer insulin til stede, og så bliver den formidlet ind, ligesom de andre også gør. De kræver bare ikke insulin. Så vandrer de ind i vores celles mitokondrier. Inde i cellens mitokondrier, der bliver glukosen forbrændt via respirationsprocessen, som står hernede. Altså glukose sammen med 6 iltmolekyler bliver til 6 vandmolekyler, 6 CO2-molekyler og noget ATP. Det her ATP, det er så fuldt opladet batteri, som vi så kan bruge til en række forskellige processer i kroppen. Blandt andet at danne DNA, vi kan lave hormoner, vi kan bruge det til muskelarbejde med mere. Når vi har fået fraspaltet den her fosfatgruppe her og brugt den energi, så hedder det den lige pludselig ADP og et frit P. Så vandrer den tilbage ind i cellens mitokondrie her, og så kommer der nyt glukose til, og så bliver den sat på igen, den her fosfatgruppe her. Så nu hedder det igen ATP. Hvis vi så skal finde ud af, jamen, hvad skal vi så egentlig have at spise for at kan danne det her ATP, som vi egentlig kræver, jamen, så er vi nødt til at vide nogle ting. Vi er nødt til at vide noget, blandt andet noget, der hedder BMI. BMI'et, det er en faktor, hvor vi kigger på højden i forhold til, hvor meget vejer man. Så man tager vægten i kilogram og dividerer med højden i meter i anden potens. Så giver det os et BMI, men BMI'et det er jo ikke sådan et særligt præcist tal, fordi man kan jo være meget, meget stor og muskuløs, og derfor have en lav fedtprocent, og så vil man stadigvæk have et højt BMI, eller man kunne have meget, meget lidt muskelmasse og en stor abdomen, og derfor så være overvægtig egentlig, men have en normal BMI. Derfor så kigger man også på taljemålet her, og for mænd der skal taljemålet være under 94 cm, og kvinder der skal den være under 80 cm, for at man ligesom har fedtet siddende de rigtige steder. I vores bog der er der sådan et behovsskema her, så man kan få sådan en tommelfingerregel om, jamen hvis man nu vejer 80 kilo og er oppegående, så skal man have omkring 9000 kilojoule for at vedligeholde sin vægt. Det er ikke særlig præcist, og det kan også gøres bedre, det kigger vi på lige om lidt. Men der står her, at vi har et proteinbehov på omkring 1 gram, og hvis man har feber, så lægger vi noget mere energi og noget mere protein til, fordi kroppen skal jo bruge mere energi, når vi er syge, og den skal bruge mere protein, fordi en stor del af vores leukocytter bliver jo dannet af protein. Desuden så står der lidt hernede omkring, hvordan væskebehovet er, det er de her 30-40 ml per kilo kropsvægt i døgnet. Når vi så skal fordele den her kost her, jamen så kan vi gå ind og kigge på, jamen det kan man gøre på mange måder. For eksempel så kan man jo kigge på, hvordan fordeler vi det over et døgn. Jamen man har de her 3 hovedmåltider, og så ligger der nogle mellemmåltider imellem. Det er jo en god strategi at bruge. Men man kan også kigge på borgeren alt efter, hvad var det BMI'et sagde. Hvis man nu har en almindelig voksen person med et normalt BMI, jamen så vil man ligge i den her tallerken her, hvor man får omkring 60% af ens energi. Det kommer fra kulhydrater af, og man får næsten en fjerdedel, som kommer fra fedtet af, altså 25%, ikke? Og resten kommer så fra proteinet af. Men hvis man nu er småtspisende,
en småspisende person, jamen så kan det være, at vi er nødt til at ændre lidt i, hvordan er det, vi så anbefaler kosten, for ligesom at vi får noget kost, hvor der er noget energi til stede i. Det kan vi gøre heroppe for eksempel. Her er vi ved at kigge på den småspisende. Her er næsten 50% af vores kost kommer rent faktisk fra fedt, fordi fedt er der 37 kJ i per gram, hvor der kun er 17 kJ i per gram, når vi snakker om kulhydrater eller om proteiner. Og derfor så ændrer man en lille smule i det, så man får mere fedt, fordi fedtet er mere energirigt, og derfor så skal man spise mindre mængde af det. Og det er nemmere, hvis man er småtspisende. Det betyder dog, at vi er nødt til at skrue ned for kulhydraterne, fordi proteinerne skal vi stadigvæk have for at bygge vores muskelmasse op. Fedtet kan vi forbrænde som energi, og derfor så er vi nødt til at skrue lidt ned for kulhydraterne, og hvilken type af kulhydrater man har. Her kunne det jo være et tilfælde. Her i det her tilfælde, så kunne man jo vælge at indtage nogle simple kulhydrater og få blodsukker til at svinge en lille smule, sådan at man oplever at være mere sulten oftere frem for en stor portion havregrød for eksempel, som mætter i længere tid. Hvis vi skulle ind og kigge på, jamen den anbefaling før vi havde de 9000 kJ, de er ikke særlig præcis, så derfor så kan vi gøre det bedre. Det kan vi gøre ved at gå ind og kigge på, jamen okay, vores bog siger, at basalstofskiftet, og basalstofskiftet det er den mængde energi, vores krop den bruger, når vi ligger pandekage fladt i en seng. Altså for at vedligeholde vores krop, for at fordøje, for at trække vejret, for at hjertet det pumper, jamen det kræver noget energi, bare at vedligeholde de her celler, uden vi overhovedet bevæger os. Det er det, vi kalder for basalstofskifte. På grundforløb 2, der lærte vi, at vægten skulle man bare gange med 100 kJ, så er det nogenlunde tilpas. Men på det her niveau, der kan vi faktisk gøre det bedre. Her differentierer vi, om det er mænd eller om det er kvinder, og hvilken alder man reelt set har. Og det giver nogle andre tal end at bare gange med 100. Så det er det rigtigste at gøre. Hvis vi nu kiggede på en kvinde, som var 75, jamen så skulle vi tage de her 38,6 gange med vedkommendes vægt og lægge de her 2880 til. Så vil man få basalstofskiftet i kilojoule. Men det er ikke altid vores borgere, de ligger pandekage fladt i sengen. Det er rent faktisk meget, meget sjældent, de gør det. Så derfor så er vi nødt til at finde en aktivitetsfaktor herover, som passer med den beskrivelse af vores borgere. Det kan være vores borgere, vi er ved at regne på nu, er stillestedende, men de går faktisk lidt rundt og ordner nogle ting derhjemme, så de her er forholdsvis selvhjulpende. Jamen så vil man skulle gange med enten 1,6 eller 1,7, alt efter hvad man vurderer beskrivelsen bedst er. Og så vil man opnå det aktuelle energibehov, vedkommende har. Hvis borgeren så skal tage på, jamen så skal de jo ligge over det her energibehov her. Hvis de bare skal vedligeholde deres vægt, jamen så skal de ligge på det her energibehov, og hvis skal man have dem til at tabe sig, jamen så vil man skulle ligge under energibehovet.